Den her video kommer op den 24. maj, tror jeg. Ikke? Og i dag er det den 3. I dag er det den 3. maj. Ja, den 24. maj kommer den op, og der er stadig... jeg har ikke mulighed for at lave videoer lige nu. Når du ser den her video, så har jeg ikke mulighed for at lave videoer med alle de store nyheder, der er sket. Hvem ved, om Holland er skiftet til United lige nu? Hvem ved, om... ja, hvem ved, om Mbappé skal være venstre bak for United næste sæson? Ingen ved det. Jeg har i hvert fald ikke mulighed for at lave video lige nu. Men jeg tror, jeg kan lave video igen i morgen. Men ja, lige nu har jeg ikke mulighed for det. Derfor så får man så en trøstig video, som er en City-quiz. Ikke? Jeg tror det i morgen, jeg kan støde. Vi får se, ikke? Okay, jeg er tilbage i morgen. Må vi se, må vi se, ikke? Okay, nej. Jeg bare kan lige opdatere og sige, hey, hvorfor har du ikke snakket om det der? Fordi jeg kan ikke lige nu, hvad? Godt. Jeg kan ikke fortælle, hvorfor. Det er en overraskelse. Godt. Okay. City quiz. Shit, man. Okay, what's the nickname of... Hvad er City's kælenavn? Eller hvad fanden hedder, ikke? City fodboldklub. Det ved jeg faktisk ikke. The Blue Devils? Det kan ikke være rigtigt, vel? Det er jo ikke rigtigt, vel? The Eagles? Ja, det her, det ender ikke. Vi siger det City. Er det, ved jeg ikke? Er det City Boys? Okay, aner det ikke. Okay. How many top flight league titles har Manchester City vundet? Okay, hvor mange Premier League? Hvor mange Premier League titler har de vundet? Ja, men altså, da de overtog klubben, hvornår var det? Det var 2009, eller hvornår fanden det var? 11, hvornår det var? De der arabiske oliemisser, der har de vundet én. Én har de vundet, ikke? Chelsea har vundet 2, eller så er det omvendt. Så ja, mange har de vundet. Hvad skal vi sige? 5? Jeg tror, det er 5. Vi siger 5. Godt. Fucking City quiz, ikke? Hvem er klubbens all-time goalscorer? Jamen, det må være Aguero. Det må det være. Ham her har jeg aldrig hørt navnet før på. Og ham har jeg aldrig hørt navnet før. Det kan også godt være, der er nogen af dem. Og så Sterling er det nok ikke. Vi siger Aguero. Han har fandme scoret mange, ikke? Vi siger Aguero. Godt. Hvor mange kan der være på Etihad Stadion? Ja, men... ja, det er et eller andet deromkring, ikke? Ja, det ved jeg fucking ikke. Vi siger 55. Okay, 55. 55.000. Okay. Hvornår var... ja, det er også for svært, det her. Ja, egentlig ikke. Vi siger 90. Egentlig ikke. Have the Sky Blues. Okay, det var så det rigtige svar på det første. Ja, hvor mange FA Cup titler har I vundet? Fuck, hvor skulle jeg vide det fra? Vi siger 4. Okay. Aner det ikke, det er for svært det her. Okay. Hvilken runde er det længste, de har kommet i Champions League? Ja. Det er jo finalen jo. Finalen sidste år, den er fra marts i år, ikke? Så det er finalen, City længst har været i, ikke? Won the trophy har de jo ikke. Forhåbentlig vinder de ikke. Så den her video kommer op. Hvad var det, vi sagde? Hvor den 24. kommer op, så der 4 dage til Champions League-finalen. Og måske er City i finalen der. Måske de er reddet ud af semifinalen. Det ved jeg jo ikke. Det finder jeg først ud af i morgen den 4. Nu må vi se, ikke? Ja, det er finalen. Godt, det er rigtigt svar. Og hvem har flest kampe for klubben? Jeg har aldrig hørt navnet nogen af de spillere der. Ikke? Og grunden til, at man ikke har hørt navnet, er fordi City, jamen, før de blev købt af oliegederne, jamen, der var de jo ikke en klub, som var oppe og støde, vel? Så derfor så har jeg aldrig nogensinde hørt det. Vi gætter på ham her, Eric Brook, fordi han, det var en af svaremulighederne før, ikke? Så det gætter vi på. Aner det ikke. Men jeg siger, de rekordtransferfee spændt. Hvem købte de for det? Hvem kostede så meget? Og ham, de har brugt flest penge på, jamen, det var jo sidste år på Grealish, han kostede kassen. Og på grund til, at han var så dyr, det var fordi, han er en engelsk vis, ikke? Så det var Grealish, som de købte sidste år. Det er 100% på. Godt. Oh yes, jeg har helt glemt det, så Nils har spillet i City. Ikke? Billy Manchester City, vi siger Claude Rickard, for eksempel, how much they sell him for, at det kan ikke kunne så meget, de har solgt ham for. Jeg er helt glemt, at Nils har spillet i City. Tiden går hurtigt, du ved ikke, det er 2 år siden, der er sket meget siden da. Vi siger, det er 4 beløb, jeg havde sådan noget, vi siger en høj, altså så. Okay, 64. Fuck it, det er svært det her. Hvem har været den længste træner i City? Og det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, altså det er jo Pep nu, ikke? Og hvor lang tid har Pep været der? Jeg sidder ikke og kigger på svaren nu, vel? Jeg sidder bare og kigger på den skærm. Pep har været der siden, det ved jeg faktisk ikke. Ja, men jeg ved det ikke. Jeg kender ikke nogen. Der er sikkert en, der har været der 10 år, eller hvad fanden ved jeg. Aner det ikke. Vi ved ikke noget om City. Man interesserer sig ikke for City i gamle dage.
Mindre man selvfølgelig var City-fan. Ja. Jeg ved det ikke. Det må vi sige. Vi svarer ikke Pep, for det er for kort. Vi siger... ikke vi siger, vi siger Les her. Aner det ikke. Det finder vi ud af senere. Okay. Hvilken City-spiller har vundet flest trofæer med klubben? 15. Og det er så alle sammen nogle nye her. Ja, det er alle sammen nogle nye gutter. Ikke? Du kan se, der er ikke noget, City, der er ikke noget med gamle dage, vel? De har ikke vundet noget med gamle dage, vel? I hvert fald ikke meget, vel? Ja, hvad skal vi sige? Company måske? Måske det Company. Måske det Aguero. Aguero var det lidt længere. Ja, vi siger Company. Det kan godt være, det er Aguero. Okay. Det kan også godt være, det er den ved, den ved, den ved, ikke? Okay. Hvad er Manchester City klopperkort for mest flest sejre i træk? De har svaret fandme svært, ikke? Vi siger 24. Aner det ikke. Okay. Flest scorede mål, en klub ever scorede sin game. Klubben, om, hvilken kamp har de spillet flest mål i? 11-3. Okay. 11-3. Okay, det er lort resultat. Det så har været så i gamle dage. Jamen, det ved jeg ikke, hvem det er imod. Hvor skulle vi vide det fra? Vi siger mod Weekend. Okay. Jeg tror, jeg makser 5 rigtige her. Det var fandme en svær quiz, den her. Jeg gætter på 5 rigtige ud af 15. Det gætter på 5 ud af 15, hvis jeg. Og der er en til. Hvem tabte de til i finalen? Chelsea. Godt. Det var sidste år. Det var nemt. 5 ud af 15. Okay. 7 ud af 15. Lad os lige se, hvad er det rigtigt. Det hedder Sky Blues. Og de har så vundet... Har de vundet 7? Hvad? Toffler? Har de vundet 7? Se, det er hvad? Ja, okay, det var rigtigt. Det var rigtigt. FA Cup var forkert. Finalen var rigtigt. Hvem har fået flest kamp? Alan Oaks. Aldrig hørt navnet. Det er alt det var rigtigt. Det var det. Jeg ville jo svare Company. Fuck, man. Og så er det 21 kampe i træk. Og så er det Weekend. Fuck, okay. GG's. En lille hygge City quiz, hvor vi fik 7 ud af 15 mulige. Næsten halvdelen rigtigt. Og jeg er tilbage her meget snart, så vi kan lave videoer igen om, hvad fanden der er sket. Det er forfærdeligt, at jeg ikke kan lave videoer med det, men vi er snart tilbage og støder, ikke? Ses igen snart, ikke? Hej.